Hej sammen. I dag så skal vi lave thaiboxing træning. Og der starter vi med klassisk thaiboxing og opvarmning, hvor vi starter med shib. Så Anders, hvis du starter med shib, så kører vi shib i 30 sekunder. Og shib, det er rigtig vigtigt, fordi man styrker sine skuldre og sin toppen af ryggen og ens håndled. Det hele ens underben også. Men for, det er rigtig godt for ens kondition og ens kondition. Der er rigtig mange grunde til, at man skal huske shib, og det er vigtigt at gøre hver dag. Sådan der. Og nu Anders. Han laver 10 sprællede. 10 skiløbere. 1, 2. Nu kører han højre arm frem. I've always liked to play with fire. Højre arm tilbage. 1, 2, 3, 4, 5. Så nu Anders, han går ned i en squat, så når han går op, så sparker han ud. Og ned, så sparker han. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og Anders han shipper lige. Ja, når man chipper, så kan man selv bestemme, hvor lang tid man lige vil gøre det. Nu gør vi det bare i 30 sekunder for lige at vise det. Men man kan betydeligt blive ved i 10 minutter, hvis det er det, man har lyst til. Vi gerne vil være rigtig varm og få brændt lidt ekstra kalorier. Få lidt mere styrke i håndledet, skulderen, det hele. Man kan bare tage det i sit eget tempo. Anders lægger cykeltøjet væk igen. Så nu kører Anders armbøjning. 10 styks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vi gør så om på ryggen. Så mavebøjning. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Om på maven, og lav rygbøjen. Så nu igen, så laver Anders squat og sparker. 10 styks. 1, 2, 3, 4, 10. Anders shipper igen. Så nu Anders sidder og arbejder igen fra siden af. 10 styks. Så nu er vi færdige med opvarmning. Nu skal vi til at lave noget udstrækning. Så først skal vi strække baglåret ud. Det gør vi ved, at man tager fat i noget for at holde balancen. Og så svinger man sit ben op sådan der, ligesom Anders gør. Vi har 10 sving på hver ben. Det er rigtig vigtigt at huske at lave udstrækning og få lavet nogle sving også. Fordi det der gør, at man kan sparke højt. F.eks. det her. Hvis ikke man laver sving til baglåret, så kan man ikke lave ordentligt frontspark.
I've always liked to play with fire. Så kører vi sving til inderlår. I've always liked to play with fire. Kirkespark. Det er, hvis man skal lave high kick, så er det vigtigt at lave den her. Så det sidste sving, så går Anders over til væggen. Så går han en lille smule ned, og så svinger han sit ben op. Det ben, der står forrest. My speed goes in the red. Hot blood, these veins. My pleasure is their pain. Så det var thai-boksning og opvarmning. Husk at bruge den her hver gang, inden I laver noget ved træning, vi lægger op. Synes du, det var en god nok opvarmning? Ja, det er vigtigt, at det var varm, og jeg er varm. Godt så. Så hvis I synes, det er for nemt, hvis I synes, den øvelse med ship og gå ned og lave armbøjning, det var for nemt, så lad være at lave 10, så lave 20. Hvis det er for nemt, så lave 50. Man kan altid lave det sværere for sig selv. Find jeres egen tempo. Lige præcis. Men det var det for i dag. Tak for i dag. I've always liked to play with fire.